vind og temperatur omkring 15 grader. Og vi slutter dagens udsendelse med et studie i viljestyrke hos en ung bayersk pige, der simpelthen så gerne vil have en hest. Jeg vil immer Pferde haben und ja, ich war nur einfach nur zu klar und habe mir noch nicht auskennt damit. Und dann habe ich mir gedacht, nehme ich mal Kur, weil wir haben ja ganz viel daheim gehabt. Og sådan gik det til, at den 15-årige Regina Meyer, efter at have plaget sin mor, fik sig ikke en hest, men konen Luna. Han plagede moren hele dagen, og fik sig en i marcipan. Men da han så det smukke dyr, så græd en lille skuffet fyr. Ach nej! Must